Vi skal have lavet 2 kendte vinkler og en kendt side. Vores linjestykke skal være 45 cm. At den laver vi ved at trykke linjestykke med givne længde. Den første vinkel skal være 25 grader, og den anden skal være 110. Vi laver graderne ved at trykke vinkel med givne størrelse. Ved 25 grader skal være mod uret, og 110 skal være med uret. Når vi har gjort det, trykker vi linjer og forbinder vores punkter. Så trykker vi skæringsværktøj og trykker på linjekrydset med vores skæringspunkt. Med vores median trykker vi midtpunkt eller centrum, og så finder vi det punkt med linjen. Ta-da!